og velkommen til første delforsøg af brændværdi af stearin/peanut. Vi starter med stearinen. Her i det her forsøg skal vi finde nyttevirkningen, altså ETA. Og til den har vi to formler. Vi har E vand er lige med M vand gange 4186 joule per kilogram Celsius gange delta T, altså ændringen i temperaturen, mens vi udøver forsøget. Anden formel er E-stearin er lige med delta M, altså ændringen af massen på stearinen, vægten, også kaldet, gange L. Og L er her 37.000, har vi fået at vide i vores, det vi kigger efter. Og det, når vi så har fundet E-vand og E-stearin, så finder vi nyttevirkningen ved at sige E-vand divideret med E-stearin. Hvor meget vores vand vejer, det har vi målt på vægten, det vejer 142 gram. Det skal vi jo vide, for at vi kan udføre forsøget ordentligt og få nogle gode resultater. Så har vi målt temperaturen i vandet, og det starter med at være 23,1 grader Celsius. Så går vi over til forsøget. Og det har vi stillet op sådan her. Så skal vi placere stearinlyset herunder, som vi har gjort, tænde det. Og imens tage tid på cirka et par minutter. Så er der så 10 sekunder til, at vi skal slukke for lyset og måle den nye temperatur. Så slukker jeg. Og så skal vi også veje stearinlyset. Jeg måler lige. Så vi kan se, er det nu på 24,3 grader. Så vi går herover. Temperatur slut. 24,3 grader Celsius. Og stearin slut er de 16,52 gram. Super. Så skal vi så sætte vores resultater herfra ind i vores første formel, som er E-vand, vi skal regne ud. Og det gør vi lige M-vand. Det fik vi jo til 142 gram. Så det har vi lavet om til kilo, som er 0,142 kilo. Det ganger vi så med de 4186 joule per kilogram Celsius. Og så skulle vi regne ændring af temperaturen ud. Og som vi kan se, var starttemperaturen 23,1 og slut 24,3. Så de tal minuser vi bare med hinanden, og så fik vi 1,2 grader Celsius i ændring. Så det taster jeg lige hjem. Så det vil sige, at E-vand er lige med 713,9 og 2044 joule. Så skal vi så finde E-stearin ved hjælp af den her formel delta M gange M, som jo er ændringen af stearinens masse. Og første gang vi målte stearinen, inden vi startede forsøget, så var den på 16,62 gram. Anden gang, da vi var færdige med forsøget, var den på 16,52 gram. Så det vil sige, at der er en ændring på 0,1 gram. 0,1 gram, og så skulle vi gange dem L, som er 37.000 joule per gram. Så det regner vi lige ud. Så det bliver 3.700 joule. Og så sætter vi vores to resultater ind fra E-vand og E-stearin ind i formlen til at finde nyttevirkningen. Og i E-vand så fik vi 713,2944 joule. Det skal vi så dividere med vores E-stearin, som fik til 3.700 joule. Og når vi dividerer det, får vi så 0,19, og det laver vi sammen til procent ved at sige 0,19 gange 100, så får vi 19%. Så det der energi, der er blevet tilført til vandet, det er faktisk 19%. Yes! Vi nåede jo så ikke at blive færdige i går, så vi har stillet forsøget op igen. Præcis samme måde, som vi har stillet op i går. Dog har vi så udskiftet stearinlyset med en peanut, som vi har varet. M-peanut start, som er 0,70 gram. Og så har vi selvfølgelig varet glasset og vandet og taget vandets temperatur.
Og så vil vi nu sætte ild til peanutten. Vi vil nu måle temperaturen på vandet, som nu er hele 29,5 grader. Tevand slut er 29,5 grader. Så skal vi veje peanutten. Så skal vi så regne vores peanutforsøg ud. Og det har vi som denne formel til. E peanut lige med delta M peanut gange L. Den skal vi så omformulere lidt. I stedet for, vi har jo ikke E peanut, det er den, vi skal finde ud af. Men vi har E vand, så den bruger vi. Og vi kender E vand, vi kender delta M peanut, og vi kender resultatet af nyttevirkningen. Så vi mangler kun at finde L. Og det gør vi ved at lave lidt om på ligningen. Så først så flytter vi L herover, så den nu hedder nyttevirkning gange L er lige med E vand divideret med delta M peanut. Og til sidst så laver vi lige den om en gang til, så den hedder L er lige med E vand divideret med nyttevirkningen gange delta M peanut. Nu indsættes vores egne resultater ind i den endelige form. L er lige med E vand divideret med nyttevirkningen gange delta M peanut. Så vores endelige resultat for brændværdien af en peanut er lige med L er lige med 716,2944 joule divideret med 0,19 gange 0,56 gram, som er lige med 6.703,89 joule.